her, inden vi går på det, er jo, at den her sang er skrevet af en politibetjent. Politiassistent. Eller politiassistent, som hedder... John Cock. John Cock, sådan var det, ja. Og jeg har aldrig, jeg, altså i min fantasi, så kan jeg... Kan politiassistenten virkelig skrive tekster? Det kan jeg skrive mig. Ja, og det er slet ikke så tolket. Så vi, Jesper og jeg, vi lægger altså lidt vokal på og sætter lidt becifringer til. Og det er vores bidrag til hr. Claus Larsen Jensen i den her valgkamp. Claus Larsen Jensen, vores kandidat. Claus Larsen Jensen, den er vores format. Socialdemokraterne hånd i hånd gør det, der er bedst for borgeren hold. Claus Larsen Jensen er vores mand. Styring af et selvbestand. Fiskernes vilkår skal styrkes nu. Sæt kryds ved for hånske fiskers bro. Hey! Claus Larsen Jensen, en vores kandidat. Claus Larsen Jensen, en mand af for formel. Socialdemokraterne hånd i hånd gør det, der er bedst for borgeren hold. Færgetrafikken skal helt i top. Prisen ned, væksten op. Vi kræver billig og sikker drift. Sæt kryds ved Claus og handlekraft. Hey! Claus Larsen Jensen, vores kandidat. Claus Larsen Jensen, en mand af vores format. Socialdemokraterne hånd i hånd gør det, der er bedst for borgeren hold. Ønsker du Claus i vort folketing? Han er klar, så bare ring. Du får erfaring og resultat. Sæt kryds ud for Claus og liste af. Hey! Claus Larsen Jensen, en vores kandidat. Claus Larsen Jensen, en mand af vores formand. Socialdemokraterne hånd i hånd gør det, der er bedst for borgeren hold. Claus Larsen Jensen, vores kandidat. Claus Larsen Jensen, en mand af vores formand. Socialdemokraterne hånd i hånd gør det, der er bedst for borgeren hold. Socialdemokraterne hånd i hånd gør det, der er bedst for borgeren hold.